Godt. Her kommer 1 million. Spørgsmålet til 1 million kroner. Hvornår skal jeg bestille mine blomster til brylluppet? Jo. Dagen i forvejen. Det er lidt svært at nå det. Det kan lade sig gøre. Men jo længere tid vi har, jo flere ønsker kan vi opfylde. Og rigtig ofte så har man både set på Instagram og Pinterest og alle mulige andre steder smukke blomsterdekorationer og buketter, som man er blevet inspireret af og vil gerne have noget, der minder om det. Det kræver fra vores side af som florister, at vi har noget forberedelsestid og kan kontakte de gartnere, som laver netop de blomster, du gerne vil have. Det kan også være, at man har forelsket sig i at blive gift i december måned og vil have et julebryllup. Der er bare visse blomster, der ikke kan skaffes der. Så skal vi jo arbejde på at finde alternativ. Så jo længere tid vi har til at komme frem til det perfekte løsning, jo nemmere bliver det for dig at få de blomster, du drømmer om. Så tag fat i os i rigtig god tid, så kan vi hjælpe med stort set alt.